sammen. Jeg hedder Rikke, jeg har din stofbutik. Velkommen til min YouTube. Vi skal se på, hvordan vi syr vores nye overalls. Jeg har syet dem i her. Dem jeg har på er bare helt almindelig ensfarvet, men jeg har også syet et par, hvor den er printet. Det her det er en hørviskose og super lækker. Jeg har lavet en lille billedserie, fordi når man køber mønster, så er der jo en fin vejledning med. Men jeg synes, det kunne være meget sjovt lige at lave en lille billedserie til dem, som synes, det kan være lidt svært at komme i gang. Vi er alle sammen på forskellige niveauer, og det respekterer vi fuldt ud hos os, når vi laver vores mønstre. En ting, man skal vide, når man køber et mønster, det er, at der kan jo være en form for tilretning. Det kan der også i vores mønstre, lige så vel som der er i onion og minikræer, når vi syr kjoler og bukser osv. Det her mønster det er lavet til gennemsnits kvindehøjde i Danmark, og den ligger typisk imellem 1,65 og 1,70 høj. Er man nu 1,80 høj for eksempel, så kan det være, at der skal være nogle justeringer. Det vil sige, at det her stykke skal være længere ned til skridtsømmen. Så her i overskæringen midt på, og lige sådan i samme højde på ryggen, der vil man kunne dele den på den måde, at man ligesom giver den lidt mere højde i buksedelen. Det vil sige, at stykket her bliver længere. Fordi når vi er højere, så skal buksen også være længere, for at skridtsømmen ikke vil kravle op bagi. Man kan også gøre den justering, at man laver sine skulderstropper, altså stroppen, der bliver syet på rygstykket, en lille smule længere. Det afhjælper også, at det her stykke bliver en lille smule længere. Så på den måde vil jeg sige, at man er nødt til ligesom at prøve sig frem, ligesom man gør med alle mulige andre mønstre. Men er man en typisk dansk kvindes højde, omkring de der 1,65 til 1,70, så burde den fuldstændig sidde. Og jeg kan se, at de første har syet op og har stor succes med det. Og det er så fedt at se, og jeg er jo glad for, at vi har kunne lave noget, som I har taget godt imod. Vi har jo super mange andre mønstre selvfølgelig. I kan altid følge med og se, hvad det er inde på vores webshop, www.dinstofbutik.dk. Men nu vil jeg vise jer, hvordan vi syr. Jeg vil lige sige, alle billederne, det er, hvordan vi syr den sammen, som den er her nu. Lige nu, der mangler jeg at lave en kantstikning rundt hele vejen, og jeg mangler at sy knapper i. Og så skal min buks lægges op. Det er det sidste mangler, det kan vi alle sammen finde ud af. Og man vil bare sy knapper på, og så bare trække det ud over. Det har jeg gjort på de her, og jeg kan fint få min buksedragt af på, og nemt komme på toilettet. Jeg kan også trykke knapper i, eller lave knappehuller, det vælger vi helt selv. Men det står alt sammen i den syvejledning, som følger med mønstret, som I har købt. Vores mønster på overalls, fra vores mønsterserie, der hedder Pasform. Men god fornøjelse med at sy de næste bukser. Følg med i den billedserie, der kommer nu, og så skulle det gerne bare være lige ud af landevejen og sy de her fede overalls. Så kan vi blive smarte hele sommeren. Men følg med. God fornøjelse. Hej hej.